Den er ret dyrt, faktisk. Men jeg tror, det er gode. Hvad gik det ud på? Bare kasse kaffe i blå. Okay. Hold dem op, skat, fordi så det er sådan helt fucked up. Det er den, jeg snakkede om. Thomas, prøv lige ligge ned og lege Baywatch. Nej, jeg gider kraftedeme ikke at ligge ned. Baywatch, man! Rigtig Pamela, det er der kommer. Flasher han. Flash! Nej, det er pisse svært. Vis lige lidt der. Så for helvede! For helvede, lille Per. Jeg skulle bare beholde den på. Jeg ligger på Facebook om 3 minutter. Det er du gør. Det er løgn. Fuck, man, hvor charmerende en, han må være at knippe en, hvis vi begge to vi bliver hårdt på. Ja, det kunne fandme være fuck. Havde du ingen kæreste på tidspunkt, at tænde på at knippe dine katter? Jo. Jo! Søren synes, hun var lækker. Der er mudder! Ej, den skal altså på Facebook, den der. Ja. Det er den lille elegante Ballerina. Hvad er det? Elegant ballerina. Når han hopper. Hvor op, Thomas? Jeg prøver op. Flæver hele systemet, du. rigtig elegant. Det kigger man på. Prøv lige løb, fed. Lege Baywatch. Løb for helvede. Jeg skal lige over stenen. Kan du det løb, det der? Kan du overhovedet løbe? Jeg kan jo ikke løbe for helvede. For helvede, min... Kan du godt se dine fødder? Ja, det er nok rigtigt. Så kan du ikke se dem. Han er jo sådan en gammel kælling. Så kan jeg ikke se dem. Hold kæft. Det er sådan en rigtig Hvad kvinde. størrelse er det, Annika? Den er bare til alle. Til alle. Undtagen Thomas. Undtagen Thomas åbenbart. Det er ikke bare lige at få det. Det kan du ikke engang. Hallo, hvis den går i stykker, jeg så går jeg mok. Hvor meget den koster? 5 milliarder. Det koster 30 gange med 5 i dansk penge. 30 gange 5. Ja. Det er bare til toppen. Tror jeg, Det er 1.500. Det er 1.500. Hvordan binder jeg den op? Det kan du ikke. Kan du overhovedet ikke prøve at se, om du selv kan... Nej, fed. Okay. Annika, tag tøj af mig.